kan se filmen. Så kan vi se, fra han er død. Det var ikke så godt. Jo, det var godt, fordi der skulle vinde, som de sagde, de skulle. Men det skal de ikke nu. Vel, alle. Nu kommer han igen op på banen. Hold da op. Så kaster han også stene. Han rejser sig op. Han rød hoved. Han er så rød. Han er beskidt. My name is Bond. James Bond. Det er James Bond, den sorte. Og den der blå, det er fjenderne. Jeg skrev lidt her. Der kommer den fjende, som der sagde, der skulle finde. Det skal det ikke. Det skal. Ham her, han skal vinde. Ja. Igen? Så bliver han lige såret. Ej, hvor dårligt. Han har ondt i maven. På sidestik. Nu kommer en fjende, som der er lige der. Den blå, kan I se det? Det er meget farligt. Ikke også? Ja. Nu kommer han her og skyder ham. Og nu bliver han såret. Hvor meget? Han får det i maven igen. Han er anholdt. Op med lapperne! Slip ham. Det siger alle andre. Skal slippe. Jeg sagde op med lapperne! Han siger op med lapperne. Ej, op med Det er lapperne! de skal vinde. Han siger den røde knap. Han siger den røde knap. Og klik.